Det vil sige, der er 2 personer til stede under receptionen, som begge har en ukendt relation til Anna. Bemærk rekonstruktionens detaljerigdom. Personernes bevægelsesmønster er udregnet ud fra antydningerne i det originale fotografi. De fleste gæster til receptionen var klienter, enkelte terapeuter og andre venner, forfattere og en skaldet forelægger, som Anna kendte, der sidder her til højre i sofaen. Her passerer kvinden, der tog fotografiet for nogle sekunder siden, og samtidig fra venstre side kommer manden ind ud fra terrassen. De 2 vinglas stiller han fra sig. Sammen med vielsesringen tyder de på, at hans kone også må være til stede under receptionen. Læg mærke til hans tøj og hans fortvivlede gestikulationer. Der kan ikke være tvivl om, at han er forfatter. Ud for disse 3 iagttagelser er det ikke umuligt at forestille sig, hvad de talte om. Ja, du kan jo godt se, at jeg har det af helvede til det. Og hvis der ikke snart sker et eller andet, så gør jeg noget radikalt. Ja, jeg følger med dig. Nej. Vi er nødt til at mødes i morgen. Ja. De blev muligvis afbrudt. Det er sjældent, at den hemmelige samtale til en reception forløber uforstyrret. Det er så foredraget. Så kunne jeg køre med et stykke af vejen. Vi kunne mødes ved den gamle park. Nede ved parken. Kunne vi ikke mødes nede ved parken? Jeg tror ikke, altså... Kig over min. Kig over. Du har ikke med nogen grund til... Lad os vende blikket mod Annas klient Stig ude på terrassen. Bemærk kvinden, han taler med. Det var hende, som stod skjult for fotoapparatets synsvinkel. Vi antager, at det er konen til forfatteren Anna taler med inde i stuen, eftersom han kom ind her udefra med 2 vinglas. Det vil sige, du har været hos Anna i 4 år. 4 år efterhånden. Ja, tiden flyver. Ja, og jeg kommer nok aldrig ud af det igen. Altså. Der er jo altid noget nyt, man kan tale om, hvis du forstår, hvad jeg mener. Forholdet mellem personerne på fotografiet illustrerer altså et klassisk trekantsdrama. Med Anna og hendes hemmelige elsker inde i stuen, og hans kone herude på terrassen som den uvidende hustru. Vi fik et tip fra parret, der baserer her, om at se nærmere på en avisartikel, hvor der står, at en mandlig forfatter forsvandt sporløst den 13. august 1971, nøjagtigt dagen efter receptionen. Forfatteren er Johannes Nielsen, som var gift med Sara Nielsen, en af Annas gamle studiekammerater. Der begynder at tegne sig et mønster. De 2 uidentificerede personer til receptionen var altså med stor sandsynlighed Johannes herinde i stuen og Sara ude på terrassen. Ja, men det er som om livet er ved at sive ud. Jeg er færdig. Det har jeg været i lang tid nu. Og jeg har ikke skrevet noget i flere år. Det kan du fint. Det er så ikke dine problemer. At tage væk. Altså, hvordan er det, du kom på den idé? Ja, jeg ved sgu ikke, hvad der skal ske bagefter. Jeg ved bare, jeg vil ikke gøre noget, hvis du ikke er med. Et andet sted, alle andre steder end her.